Velkommen til V-Faktor. Jeg er jeres vært. Præmien er denne 2 kroner. Hej. Hej, hvad hedder du? Peter. Hvor gammel er du? 4. Jeg er født på Skudår. Så begynder at synge. Vent, jeg skal lige spille den her FIFA-kamp færdig. Nej, han vandt. Så er det ud. Nej, han er okay. Så syng. Vent, jeg skal lige have min elefant med ind. Jeg synger nemlig altid for den. Jeg elsker rosin. Jeg spiser den hele dagen sammen med min kusine. Jeg elsker rosin. Det var fuldkommen genialt. Det bliver helt klart 3 år for mig. Tillykke, Peter. Du er vinderen af V-Faktor. Her er din præmie.